on to YouTube, her name? It's her baby. Yeah, hun har fået en baby i dag. Ja. Så jeg håber, I vil abonnere, så det kan hjælpe os rigtig meget. Og den frække tøs der skal starte i skole til august måned. Ja. Ja, du skal ind på en ny skole. Ja. Ja. Mor er der nu. Så. Hun skal starte på skolen. Jeg tager den 10. august. Ja. Så skal hun starte. Ja. Ja, og så er det slut med børnehaven. Ja. Ja. Du er blevet en stor pige. Stor pige.